De værste ting, du nogensinde kan købe online. Det skal vi tage et kig på i dag, Nat. Er du klar? Er jeg klar? Jeg har ikke lyst til at se på, hvad for nogle mærkelige ting, man kan købe, tror jeg. Det er jo godt at vide, Nat, hvad det er, man ikke skal købe, fordi så kommer vi jo ikke til at købe det. Det er godt at vide, hvad andre har haft dårlige oplevelser. Men jeg tror ikke, jeg har lyst til at købe noget af det. Nej, det tror jeg heller ikke. Men altså, Nej. Det finder vi ud af i den her video. I hvert fald, hvis I er nye på kanalen, så skal jeg for guds skyld ned og trykke på abonner-knappen. Vi lige rundet de 20.000 subscribers, og det kunne være fedt at ramme 100.000. Ja, om 80.000. Der er ikke så lang vej til, vi kan gøre det. Vent og skynd jer ned og subscribe, og så kom i gang. Nå, da, den første, vi har her, don't buy Viniers online. Jeg tror, det er... De falske tænder, gibis. Eller hvad? Hvad er gibis, ja. Ikke købt gibis. Jeg synes, det ser godt ud. Det gør det da. Ja, det er sådan noget, jeg har lyst til at gå med. Ja, det har man super meget lyst til at gå med, det der. Det har man i hvert fald. Hvad? Oh, shit. Okay, så man bestiller det der, og så får man det der? Oh my god. Okay. Ja, jeg tror meget af det her, det er sådan noget for Wish og så videre, så ja, man skal virkelig passe på med, hvad man bestiller, ikke? Nej, det er løgn. Der er simpelthen en, der lige har bestilt en stol. Eller en bænk. Men du kan decideret se på billedet, at det er en lille stol, hvis du lige sådan tænker dig lidt om. Ja, det synes jeg også godt lidt, man kan se. Men igen, hvis der ikke står det nogen steder, det er fra Amazon Prime. Hvis det ikke står, at det er en lille en, det må det da næsten gøre. Ja, det tror jeg også. Det er måske dumt, men ja. Oh my god. Okay, det er fra Wish, og så får man sådan nogle der. Ved det er brusehoveder. Ja, det kan jeg godt se nu. Damn, okay. Nå, jamen, der er en, der ville have nogle AirPods, så har man fået brusehoveder. Det er da også sejt nok. Okay, ja. Fed hat. Virkelig, virkelig. Altså, det er jo... Ej, den er nice. Den klæder ham, vil jeg sige. Ikke nok. Så kan jeg ikke helt forstå Wish. Det kan jeg ikke. Nej. Ønsker du dig sådan en der? Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge den til. Nej. Altså, den er meget cool, men altså... det ved jeg ikke lige, hvad er. Men det er fair nok. Den kan jeg også noget. Så har vi et spejl, Nat. Oh my god. Ja, ja, så kan man lige se sig selv i spejlet om morgenen. Ser man det vil jeg gerne bede om, ja, tak. Ja. Det er også som om, den buler sådan helt mærkeligt ud. Ja. Det er sådan, munden er meget større end øjnene, og den ansigtet bliver sådan helt deformt, og håret deroppe i de andre spejl bliver større, og kroppen her bliver større, armen der bliver mindre. Prøv at se, hvordan den buler her. Altså, ej, og hernede også, det er virkelig slemt. Det er virkelig, virkelig slemt spejl, det her. Ej, jeg kan godt forstå, at man er skuffet. Der har vi... Ej, hvor er det forfærdeligt. Ej, det kan man ikke sælge med sådan et billede der, jo så. Åbenbart. Ej. Ja, man skal så meget passe på, hvad man bestiller online. det er en Night King-maske på eBay. Men det ligner jo lidt. Bare lidt. Det er jo den, men det er bare en meget billig version af den. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige til det. Det er i hvert fald... det er i hvert fald altså, man kan pæn. Sige... Man kan i hvert fald godt rocke den til Halloween og være sådan... Det er meningen. Jeg ved bare ikke, hvordan man lige redder den, fordi den er fuldstændig krøllet, og jeg ved ikke hvad. Og du kan ikke krølle den ud. Ja, det er fint til Halloween, hvis man alligevel er ligeglad. Jamen, det er selvfølgelig rigtigt nok. Det er Black Sabbath. Det er et gammelt band. Og der er simpelthen en, der har bestilt en kasket fra dem. Altså, han fået en, var det Black Sabbath? Ja. Så... Det er jo noget af en stavefejl, men det er fordi, man må ikke lave tøj, der er en til en kopi af det, fordi så er det jo ulovligt, ikke? Så man har jo lige prøvet, hvordan kan man lige... så er det lige smidt billede på der, og så... Den er lige sådan en der, så det er fake merchandise, og det er ikke så godt. Ej, hvor dejligt. Fået tv. Der er lige en, der har bestilt nyt fjernsyn. Men der er det også sådan lidt... For det første, hvorfor bestiller man nogensinde fjernsyn for Wish? Og for det andet... Jeg går ud fra sådan noget der, max kan jeg koste et par 100 kroner, ikke? Ja, og man er sådan lidt... Man er dum nok til at tænke, okay, jeg kan få et godt fjernsyn til 100 kroner. Mm. Det handler virkelig også om, at man lige er lidt kritisk som kunde. Men det er også lidt sjovt. Det er det. Okay. Ja. $4 deck chair for The Garden. Jamen igen, hvis du giver... Eller pund. Hvis du giver 4 pund, så kan du da regne med sådan en der stol, jo. Men den er også fed. Den gad jeg godt sidde. Den er sød, hvis man havde en lille pet shops eller sådan et eller andet, man lige... Ja. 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 Altså, man kan se, hvad det er. Man kan godt se, hvad det er. Det kan man godt. Den kunne have været værre. Den er ikke sådan helt off, vil jeg sige. Ved du hvad, jeg tror? Jeg tror bare, den er fladet mere ud her. Mm. Man lige tramper lidt ovenpå den. Jeg tror, den bliver fladet mere ud. Her er den sådan meget rund. Mm. Jeg tror godt, den kan reddes. Den er ikke så slem, den der. Okay. Altså, den vil jo aldrig nogensinde sidde sådan der. Det er jo et virkelig mærkeligt billede, og den ser bare... Ja, okay. Videre. Oh my god. Rapid papir online, der var en... Now I have a massive poster. Det skulle have været indpakningspapir, og så blev det så til en plakat. Ja. Det er vel også fedt nok. Oh my god, no. Der skulle de have haft et lidt mindre ben måske, men Ja, men det, hvis den hygger sig, så er det fair nok. De said yes.
Ah? Det skulle være en ring. Det er en person, der havde skrevet til Walmart Bakery og smidt det her billede afsted og sagt, at de gerne vil have det. Mm. Og så lavet det her, som ligner et toiletbræt. Jeg ved ikke, jeg havde nok været meget skuffet, tror jeg. Ej! Jeg læste først teksten nu. Okay, så en børnetrøje med to frøer, der rider, design baby. Der står jo ingen steder, at der skal stå den tekst derpå. Nej. Ja, super. Det er også træls. Men altså, hvis barnet er glad for den, så er det jo godt nok. Nå, her der har vi Den er katten er for fed. Ja, katten er simpelthen for fed. Nå, hvad har vi her? Today my wife received a book, som hun har bestilt for 10 år siden. Damn. Den er... Det er den længste levering, jeg nogensinde har set, tror jeg. Ja. USPS med 10 års levering. Stærkt. Ej, okay. Ej, det er grimt. Det er ikke flot, det der. Ja, nej, det... det er en ommer, vil jeg sige. Den er... Det trænger i hvert fald til noget olie, to be honest. Noget træolie, og så skal det i hvert fald slippe slip. Jeg tror faktisk design. Men jeg tror faktisk godt, det kan blive pænt, hvis man gør noget med det der, det er ikke pænt. Altså, ej, det har ikke fået pænt. Olie, det har ikke fået noget som helst. Nej, det er rigtigt nok, men stadigvæk, altså... Det kan man godt redde. Jeg tror, den er svær at redde, det tror jeg virkelig. Nej, jeg tror ikke. Okay, hvad har vi her? Der er ej, det er et løgn. Ej, fra AliExpress. Men igen, hvis du skal til bryllup. Jeg tænker bare, hvorfor laver man overhovedet det der, og så sælger det? Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok, altså, hvorfor sælger man det? Men det er jo fordi, at der er nogen, der bare gerne vil tjene penge. Men jeg tænker sådan, hvis du seriøst skal have et bryllup, der må du gerne lige... Altså, jeg ved godt, der er jo nogle mennesker, der har det svært økonomisk, men sådan... Hvis man skal holde bryllup, der må man jo gerne ofre lidt mere. Så må man jo spare lidt andre steder. Det er måske lige ikke på bryllupskjolen, man skal spare, tror jeg. Men ellers så ender man sådan der, og så bliver man så skuffet. Okay! Pennywise Halloween-kostyme! Nej, det havde jeg gerne set Niklas i det der. Det er faktisk det er et fedt kostyme på den måde, at det bare sådan er virkelig, virkelig, virkelig grimt. Nej, det havde jeg gerne set Niklas i. Fuck det. Undskyld, jeg kunne have været virkelig sjovt. Ja, det kunne det virkelig. Til de her, som ikke ved, hvem Niklas er, så er det Natasjas lillebror, som har været med i nogle videoer et par gange. Yeah. Online shopping always amazes... Ja, selvfølgelig. Man kan jo selvfølgelig lige få ledningen, hvor den kører ud der, og så der, og så den lange en, der går der. Det er jo også lidt smart. Yes. Godnat, så har vi simpelthen... Hvad for noget er det her for noget? Ja. Så man bestiller et kæmpe væg... Tæppe. Og man får en bandana. Det er falsk markedsføring. Sådan er det på Wish, desværre. Hold da op. Okay, så det er nogle vådservietter. Jeg sendte ham sådan en der. Ja, der er ikke engang en. Nej, der er faktisk ikke engang en. Det er der ikke. Det er bare et... det er tyggegummi, det der. Hvad er det? Det er et par sokker. Nå, okay, så det er kæresten, de har bestilt det til kæresten, og kæresten, det er ham, der er på billedet her. Mm. De har ingen idé om, hvem ham her er. Det er bare en random person, der bare er blevet smidt på af dem, der de har købt det fra. Yeah. Ej, det er altså weird. Bare sådan en random fyr, der bare er på. Yes, cool. Hvad er det? Air Purifier? Huh? Det er bare en kæmpe scam. Den kan ingenting. Det er bare en chip, der sidder dernede i, som lyser med lamperne. Mm. Jeg tror kun, den kan lyse. Ja. Yeah. Damn. Så man køber den, sætter den til, så lyser den grøn, så tror man, at den virker, og den kører og sådan noget. Men den gør bare ingenting. Tænker folk waster produkter på det der? Altså, jeg tænker bare, det er bare... Spild af materialer? Ja, lige præcis. Altså... Er det ærgerligt? Nej, hvad? Nej, så skal man selv strikke sin kaktus! Oh my god. Du har den til en kat. Altså sådan en kattekrassetræ, ikke? Og så får man bare ræb til selv at lave den. Det kan man da kalde byg selv. Altså, det er next level fra IKEA, det her. Medium... Oh my det står jeg ikke. Nå, okay. Så man bestiller... Man tror, det er sådan noget... Hæklet... Ja... Strik noget. Men det er det bare ikke. Og så er det bare et eller andet, hvor der er printet noget farve om på. Det er trist. Det er trist. Men man skal heller ikke regne med noget fra Wish og sådan noget der. Ja, der er ikke noget før-billede. Ej, $150 for et tæppe. Er det da meget fedt, hvis... Altså, det er et fedt tæppe, men... Ikke til 1000 lille... kroner? Nej. 1000 kroner, der havde man da regnet med lidt større. Men igen, du kan heller ikke regne med et 100% ægte sådan et... Jeg ved faktisk ikke helt. Der skal man op i mange 1000 kroner for sådan et, men ja. Den kan da noget. Den er da lidt sød. Jeg synes faktisk, den er federe. Ja. Det der, det ser bare virkelig klamt ud. Og det der, det er sådan lidt mere... Det er også bare random.
Jeg ved ikke lige, hvad det ligner. Nej, jeg ved heller ikke lige, hvad det ligner, det der. Det... Jeg ved ikke engang, altså, hvordan kommer du nogensinde ud, hvor du tænker, jeg skal bestille den der, den er fed. Til Halloween. Lad være med at bestille sådan en der. Den ser ikke sej ud. Så har vi en, Det er til en hund, der er ekstra large, som en hund kan passe, som er... En XL, ja, og så kan hunden passe den, så lille den er. Ja, der er i hvert fald noget, nogle problemer med størrelserne der, kan man sige. Ja. Okay, så en person, der havde fundet en vinylplade, som de virkelig havde lyst til at købe. Mm. Og så var det bare til et dukkehus. Ja, øv. Ja, men igen, vinylplade til 2,5 euro. Du får ikke en vinylplade. Det kan materialerne ikke engang koste. Mm-mm. Man må altså godt lige bruge hovedet nogle gange. Åh, nej. Ej, oh my god. Nej. Ej, der er en, der bare decideret blevet skammet jo. Han købte en $850 laptop online. Venter halvanden uge på forsendelse, og så er det bare 3 juice. Det er træls. Så blev man skammet. Ja, der er endnu en kjole, der ikke lige... Ja, det altså... Det er igen, lad være med at købe brudekjoler online. Der er nogle toiletpapir... Men hvad? Det forstår jeg ikke. Det... Åh, det er det normal en, eller hvad? Ja. Yeah. Ah, okay, så det er fordi rullerne er så store, og så er der bare lidt papir rundt om. Ja, så er man også blevet skammet. Øv. Hvad har vi her? My targeted Facebook ad purchase was real. Ej. Ej, det er også træls. Det er faktisk en fed nok ring, den er. Det er ikke en, jeg selv vil gå med overhovedet. Ja, den er flot. Den er fed, men... Men hvis man er til den stil der, så tror jeg faktisk, den er cool nok, men det er bare overhovedet ikke det, man har fået. Nej. Ej, det er også øv. Det er det virkelig. Og så har vi så... Hvad? Man har købt en kæmpe holiday nut gift basket, altså en gavekurv. Og så kommer der så lidt der med i, så det er bare sådan, er der nogen, der har været sultne, mens de har leveret det, eller hvad der lige sket? Der er nogen, der lige har spist lidt. Men igen, lad være med at bestille noget, der har 2,5 stjerne ud af 5. Lad mig gerne tænke sig lidt op. Det skal man virkelig. Man skal virkelig bare tænke sig om, når man køber online. Det kræver ikke meget mere. Men Nat, jeg tror simpelthen, at det var dem alle. Og hvad for en synes du, der var værst af dem her? Nu kan jeg ikke huske det. Hvad var det, vi havde for nogen? Der var, jeg tror, at det værste, det har været de brudekjoler der. Altså, lad være med at købe, eller tøj generelt. Lad være med at købe tøj fra AliExpress, eller fra eBay, eller fra Wish. Altså, personligt, jeg kan faktisk ikke engang lide at købe tøj online, fordi jeg føler bare, at hvis jeg måske køber 10 ting online, så er det bare sådan noget, så sender man 7 ting hjem igen. Ja, det er rigtigt. Men jeg synes, det er brudekjoler. Hvad synes du, Dan? Jamen, det tror jeg også, jeg siger. Ja, det er også et solidt choice. Prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes i hvert fald, der var det værste. Og Nat, hvad skal man gøre, hvis man er ny? Subscribe. Ja, subscribe og like videoen, hvis I er ny. Og godt kunne lide videoen. Og så ses vi bare i den næste video, ikke Nat? Ja. Hej. Hej.